Denne gang skal jeg spille lidt by-8. Og hvis vi spiller på YouTube, ender det ikke. Hvorfor spiller du ikke Hammerløs? Hvad er det med dig, de har dræbt din hele familie? Halve familie. Okay. Hej. Oh my god, du må se den der. Det var en. Den er ikke tryk der. Den. Der hvor. Der. Nå, den. Mit hoved. Au, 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 au. Jamen. Og så laver hun bare lort imens. Lær det. Du bliver vant til det pludselig. Han vil blive forelsket i en gammel mand. Det er hans far. Er det? Det var hans far. Ja. Jeg må mig selv inde. Ej. Lær det. Det der må du faktisk ikke. Det er faktisk ulovligt. Den til mig. Farvel. Undskyld, hvis det gjorde ondt. Du må sove godt. Min dankort. Min dankort. Min dankort. Det er mit dankort. Det var hans mands kørekort, hans stjerne, som det kører. Så godt. High five. Om lidt lang tid, tror jeg nok. Jamen, undskyld. Farvel, sofa. Hej, fly. Hvad er det, du laver? Farvel. Det skal man ikke prøve i virkeligheden, det her. Jeg prøver det lidt som vandbordet. Så laver hun lige en lortestreg. Det vil jeg gøre så hver gang, jeg kan sige. Jeg skal tale om det. Det koster ikke noget. Den joke er virkelig dårlig. Ja, for mig koster det faktisk 1 million kroner. For mig gør det.
fisk. Den er virkelig sjov. Hvor får han lige den fra? Den her bevis. Jeg har lavet nye baner i den fulde. Lego. Har du? Ja. Hvor mange? 3. Nej, 4. 3 eller 4. 4 vi har prøvet. Nej, faktisk ej. Du kan ikke bruge hende. Pølser skal bruges til at spise i dag. Nej. Hvem Lars? Jeg skal ud og køre bus. Jeg gider ikke være buslærer. Farmand. Ja, men så bliver det svært lige. Ved du ikke? Jeg skal med busse. Far, du kan ikke lære det. Jeg mister hovedet, du dør. Og du kommer aldrig tilbage igen. Og du kan ikke vinde, fordi du dør. Det er seriøst spændende. Haha. Og ja. Knækbrød. Du har knækbrød. Jeg har handicappet idiot fucking spørger sig. Og vi skal og så skal vi lige se her. Folkens. Nå, det er ikke sådan. Det kan jeg så ikke længere. Det er lektor til alle sammen, der kører med bus. At voldtage bussen dræber dig. Lad altid være med. Også dem, der sidder inde i den. Lektier med den her. Jeg tænker, at vi skal sætte et film nu. Far, hvorfor er vi her? Ja, Lars. Far, hvorfor er vi her? Far. Far for helvede, Lars! Lad os danse det der med tegningen. Kan jeg bare ikke høre, kan du vel, far? Okay, du er faren, jeg er Lars. Okay? Ja, hvad laver vi her? Ingenting. Vi skal bare ud og dø. Hvorfor skal vi dø? Fordi? Godt fucking klar, far. Du ikke styre. Fucking handicappen. Så skal jeg styre Lars, fordi jeg er Lars. Hey, jeg skal styre Lars, fordi jeg er Lars. Jeg skal styre ham. Hallo. Jeg skal styre Lars. Jo. Jeg er Lars. Lad være. Ja, men det er mig, der er Lars. Det er min computer. Det er mig, der er Lars. Far, hvad lader du være med at være sådan en fucking idiot? Nej, slet ikke. Jo, lad være med det. Far, idiot, spas. Jeg vil da ikke dø. Far, fucking dum. Så fucking dum, man. Jeg vil med snakke sådan til mig, ellers men jeg er lige på sted. Og jeg smidt mig selv. Jeg smidt også mig selv af på sted. Du dør, du må ikke snakke. Når man dør, så må man ikke snakke. Det kan man ikke godt. Det må man ikke, fordi så man er død, man kan ikke snakke med. Kom så. Farvel. Så ikke se. Ja, jeg kører. Du var syg, Lars. Lars, du lugter jo væk. Hvorfor det ved jeg ikke? Fordi du er død. Prøv at stoppe. Nej, jeg er død. Happy.
believe it Du fly. kan også bare trykke R. Wow, Mikkel Pastillo. Mikkel Pastillo. Det er god idé. Yes. Det er ikke sådan en dårlig idé. Jeg har lige kommet fire. Der er ikke en fuck! Du lugter jurepæk. Hvorfor det ved jeg ikke? Jeg godt. Den hedder. Hvorfor det ved jeg ikke? I believe it fly. Slap af. Det er ikke som om det er jordens undergang. Yeah! Det var så, det var henne. Han døde. Lige på gerningsstedet. Kom så, Segway. Vi kan godt. Jeg vil lave spaghetti. Det blev så lavet om til hovedspaghetti. Ligesom Lars starten. Det var alt fra Mikkel.dk. Vi ses. Bye bye.